Det blev en våd fisk, ikke? Og Gitte, hun siger selv lyden, så vi andre, vi ligesom er klar til. Ja, vi skal alle sammen være med. Hvis vi nu skulle glemme lydene, ikke? Hvis I skulle glemme dem. Og I skal gøre det som mig. Ja, vi skal gøre det som Gør det som mig, ellers så er det ikke noget. Og Kim, han Du skal også glemme det der. Og vi skal lige have i sofaen til at læse op, ellers så gælder sangen ikke. Ja, I klar? Ja, og der kommer i børnehave her, hva'? Det gælder sangen ikke. 1, 2, 3, 4. Gitte, hun har fødselsdag, og det har hun jo, og det er i dag. Gitte, hun har fødselsdag, og det har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle siger som en elefant. Hør nu her, hvordan vi siger som en elefant. Gitte, hun har fødselsdag, og det har hun jo, og det er i dag. Gitte, hun har fødselsdag, og det har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle hvordan vi siger hun har fødselsdag, og det har hun jo, og det er i dag. Gitte, hun har fødselsdag, og det har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle siger. Hør nu her, hvordan vi siger. Er I sikre på, at det er en fisk? Jeg er sikker på, at det er en fisk. Gitte, hun har fødselsdag, og det har hun jo, og det er i dag. Gitte, hun har fødselsdag, og det har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle råber vil, og hør nu her, hvordan vi råber vil. Hurra, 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 hurra. Og Gitte, Så, hvor mange år blev du i dag? Et blev 1 år. Godt initiativ. Hun er vildt imponerende. Hun skal i glas og ramme, lige med det samme. Nu skal det siges, at sådan rent spontant har lagt i gåseøjne, eller hvad det hedder, lidt vold fisk og sjæl med Lisbeth mange torsdage i træk, så jeg kommer til at savne mig rigtig meget. Rundstjæl. Jeg tager lige en kop kaffe mere. Ja, der er mere kaffe. Ja, nej, det har været. Rundstjæl og våd fisk. Ja, det er dobbelt afspacering, eller hvad?